København. I dag vil vi føre jer igennem et eventyr, oplevelser og kulturelle indtryk. Vi vil vise jer det bedste af København. Vi starter her ved havet, og vi vil arbejde op igennem Københavns snoede gader, helt ud til enden af Danmarks hovedstad. Vi nåede til Københavns mest kendte skulptur, nemlig den lille havfrue. Hun blev bygget i 1913 af Edvard Eriksen, som byggede hende som minde hos Andersens eventyr, den lille havfrue, også for at pynte København. Hver dag kommer der flere hundrede mennesker for at besøge hende, og de bliver heller ikke spurgt for at se hende. På vores vej mod Nyboder slår vi lige et smut forbi kastellet. Kastellet er et af Europas ældste kaserner. I dag er kastellet fredet og bruges i dag af tusindvis af københavnere. Så er vi her på vores næste stop på turen. Det er Nyboder. Nyboder blev bygget i 1831. Det er tidligere sømandsboliger, som er bygget til sømændene og deres familier. Så havde familierne et trygt sted at bo, når sømændene var på havet. Vi står her på Amalienborg Slotsplads, herinde hvor dronningen bor. Herinde der bor dronningen sammen med sin mand Henri og kronprins Frederik og hans familie. I 1800-tallet var kongehuset en meget stor del af Danmark, da det var kongen, der bestemte hele. I dag har vi dog fået demokrati, så dronningen og hans familie er bare med til at repræsentere det. Fra Slotspladsen, der kan vi skue ud over en af Københavns allerflotteste bygninger, Operahuset. Operahuset var en gave fra Mærsk og Mc-Kinney Møller til København. Operahuset kostede 2,3 milliarder kroner, så det er en meget dyr gave. Bygget af svenske krigsfanger for over 300 år siden. Det er derfor en af de ældste bydele i København. Hvert år besøges Nyhavn af rigtig, rigtig mange turister. Gaderne er proppet med caféer og restauranter, hvor du om sommeren kan nyde en god øl eller en stor kop kaffe. Herinde i det finere København ligger Hotel Dagmatær. Dagmatær er Københavns eneste femstjernede luksushotel og har siden 1755 fornøjet Københavns fine befolkning med sit luksuriøse og stilede udseende. Shopping i København uden at nævne Strøget. Strøget er 1,1 km lang og huser alt for betonbutikker, Bang & Olufsen, men også billige butikker som H&M. Så er vi på vej op i Rundetårn, bygget af Christian den 4. I 1100-tallet byggede Absalon en borg, som så ligger her under Christiansborg, og det var også Absalon, der grundlagde København. I dag bliver Christiansborg brugt til
Danmarks regering og Folketing, og over 1.000 har deres hverdag inde i bygningen. Herovre der ligger Tivoli. Tivoli, det er en af Europas ældste fornyelsesparker. Den er rigtig sjov. Vi er nu nået til Københavns Rådhus, som ligger herinde på Rådhuspladsen. Hver dag arbejder der flere hundrede mennesker på at gøre København et bedre sted for både beboere og turisterne. Rådhuset er det femte rådhus, vi har her i København. Vi har nu bevæget os væk fra centrum af København og af de gamle bindingsværkshuse, og vi er nu kommet ud, hvor alt nybyggeriet foregår. Nybyggeriet er flade af store glasfacader og specielt formede bygninger. Som det er især ude på Amager, at man bygger nybygninger. For eksempel her og ude i Ørestaden. Vi er nu næsten til vejs ende på vores tur, men inden vi er helt færdige, er vi lige gået forbi Nørreport station. Nørreport station er en af Københavns mest brugte stationer. Over 80.000 mennesker passerer hver dag forbi. Nørreport station har gennem de sidste 2 år været igennem en renovering, og som I kan se er resultatet blevet rigtig flot.